Så er vi i Næstved. Næstved Vaskecenter. To centrifuger. Koster 5 kroner per centrifuge. Så går det løs. Det er 32 kroner for en lille vask, 37 for en stor, og 47 for en rigtig stor. 5 kroner til centrifugen, 3 kroner for 3 minutter tørretumbler. Det er et rigtig fint sted. Masser af sæbemaskiner. Små vaskemaskiner, de mellem vaskemaskiner. Ja, prøv lige det. Man kan ikke løfte låget. Hva? Man kan ikke løfte låget, så sikkerheden virker. Og de store vaskemaskiner. Ja, rigtig. Så en strygerulle. Dejlig udsigt. Ja, rent og pænt. Der er rent og pænt. Og det hele. Kæmpe vaskemaskine. Og en hel række med tørretumbler. God plads til at lægge tøjet sammen. Ja, det er faktisk godt egen gang. Er det ikke der, man skal trykke, hvis den bare rigtig gamle Vølund-maskiner, men de centrifugerer rigtig godt. Det hele virker. Det hele virker. Her vil man gerne vaske sit tøj, ja. Det er rent og pænt. En vask koster 32 kroner i de små, 37 kroner i mellemmaskinerne, 47 i de store. Står der om, man skal bruge sådan en fulde for en vask? Så er der 16 kilos maskinen derinde. Den koster 62 kroner. Og så lejet, det er nedlagt. Nej, det er nemlig ikke sundt. Jeg tager den kort til tøjet. Okay. Jeg har set vaske i vognen. Så er den færdig.